Lige om et øjeblik, der skal vi se et 18 år gammelt klip. Vi skal tilbage til 1998, hvor jeg var vært på det dybdeborende tv-program Rapporten, og Pia Kjærsgaard var formand for Dansk Folkeparti. I en udsendelse, der greb vi Dansk Folkeparti i at overtræde loven om partistøtte. Pia Kjærsgaard lovede at holde en bidragyder til partiet anonym, selvom reglerne om gennemsigtighed krævede, at navnet skulle offentliggøres, når der blev givet et større bidrag. Her takkebrevet for Pia Kjærsgaard. Hun skrev: Vi respekterer naturligvis, at de ikke ønsker deres navn offentliggjort. Men her lover Pia Kjærsgaard altså noget, der er ulovligt. Det indrømmer jeg da, at den regel er der omgået, men til gengæld så ser jeg det som en meget lille ting. Mig bekendt er der ingen sanktioner over for det overhovedet, og jeg synes faktisk, det grundlæggende er forkert. Tror du ikke, at folk vil reagere kraftigt på, at politikerne tillader sig at bryde loven? Det var en lovgivning, der blev lavet som et stort historisk kompromis mellem højre og venstre side. Jo, men det var ikke et kompromis, som jeg synes var særlig godt. Altså dels skal man så bare bryde de love, man er uenig i? Dels synes jeg, det var utroligt dårligt at vedtage den offentlige partistøtte. Skal vi virkelig gøre det i landet her, at borgerne skal bryde de love, de er uenige i? Jamen, hvad vil du egentlig have, jeg skulle gøre nu? Altså, jeg kan altså ikke føle mig sådan specielt brødbetynget over det her. Jeg skal ind til det aller første gruppemøde i Moderaterne.